Kasper Winther. Det er en omvej. Kasper Winther! Det her, det er en helt vanvittig finte. Fantastisk detalje. Nej. Prøv lige at se den her vanvittige detalje mellem benene. Wow. Og så taler vi lige om, vi ikke tør drible, fordi der er for meget sne, og hvad sker der her? Det er jo pindegalt. Ja, det er bare super. Dejligt at se. Fantastisk detalje. Jeg håber næsten, han bliver matchvinder på den der. Holgaard, han kan udligne. Madsen klarer, og dermed bliver Kasper Winther matchvinder på en fantastisk detalje. Det er en af de bedste driblinger. Ja, så skal jeg lige korrigere mig selv. Der er 5 straffeslag til hvert hold, ikke 3, som jeg fik sagt. Men fantastisk dribling. Jeg er fuldstændig væk over Kasper Winthers dribling. Så har Sundberg chancen. Og det kommer på højkant. Og så har Esbjerg sidste mulighed. 9 straffeslag har vi set. Hvad har vi set? En dribling. Eller hvor mange lavede Kasper Winther selv? Jeg tror, det var et par stykker i den samme. Det var vist 2 i 1. Så er det sidste mulighed for Sune Hjulmand for at få den her kamp ud i flere straffeslag. Han overplacerer, og så er Hvidovre altså sikret 2 point til jublet, faktisk også efter de 6 straffeslag. Nu kan de juble for alvor. Vi skulle altså lige igennem 5, og her jubler de altså over 2 point. Og det styrker moral. Og altså vel at mærke, efter en tæt holdkamp hele vejen igennem, Esbjerg var foran 1-0.